så får vi lige lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ud på YouTube. Delt op på 6.000 like, og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Med mine to marsvin, Perle og Belladonna. Mountain higher, we're living.